Jeg synes, eventet har været overraskende lærerigt. Jeg har virkelig fået meget ud af de personer, som har været op og tale, både på den faglige og på den mere teoretiske baggrundsdel. Jeg vil sådan sige, at der var en række problemstillinger, som blev adresseret på en utrolig professionel måde. Og vi var ikke skeptiske, før vi kom. Men jeg vil sige, at det har været meget, meget bedre, end vi havde tur håbe. Ja, jeg tror godt, man kan sige, at vi har mødt nogle spændende samarbejdsmuligheder. Og der er der allerede blevet sat et lille møde i kalenderen efterfølgende. Vi melder os ind i NSC på grund af det netværk, som det rent faktisk giver os. Plus, at vi synes, at initiativtageren bag det her netværk er yderst kompetent til det, hun nu arbejder med.